Drenge! Drenge! Hvad? Ikke noget. Hvad er der? Havde du muted os? Nej. Ja, Så vi ikke kunne snakke. det var jeg fandme også. Lige 2 sekunder. Det havde han er møde. Så synger jeg igen. Som tider vil jeg ønske, jeg kunne lide dig, for det er lettere end at elske dig. Kan du stadig sange? Vi engang skrev sammen. Med fingerspil på stranden. Hun tog min guitar. Og alt hvad vi har. Kom nu, giv mig. Kom tilbage til mig. Hvor vi alle mangler guitar. Går aldrig af målen. Tilbage til Kloden. Nu holder du kraft med kæft, Larsen. Vi engang skrev Hallo, sammen. drenge! Med Hey, fingerspil på drenge! Hold lige kæft! Vi ses på tuben, ikke? Har du optaget det?